Og hold fra træets grønne top. Et barn er født i Bethlehem. Og de derfor vil begynde at låne nogle flere penge ud, sådan at man kan få og så mener man også, at den her aftale det var vel nok en rigtig god sang. Er det ikke nok, mor, nu? Nu må mor synes, at det er nok. Det synes også far. Danser også. Det er ord, vi alle sammen kender, og et, der kan være rigtig svært at sige. Undskyld. Dansk Sprognævn og Sproglaboratoriet på BI har udnævnt undskyld til årets ord blandt 125 forslag fra lytterne. Det er ord, vi har lånt. Jeg synes, det var så flot. Det var jo så rigtig flot. Og ledningen er i vej. Okay, stop. Okay, mor.